Så hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er ved Aussie Boy Brick her, og i dag skal vi simpelthen tjekke nogle helt nye Lego Ninjago sets ud. De her sets, de kommer simpelthen i 2023, den 1. juni. Og ja, vi har simpelthen fået officielle billeder af de her sets inde på Legos hjemmeside, så de billeder skal vi selvfølgelig tjekke ud i den her video i dag. Men i hvert fald kommer de her sets simpelthen til at passe til den her helt nye sæson af Ninjago, som simpelthen hedder Dragon Rising. Så ja, det er simpelthen en helt ny sæson, der også kommer den 1. juni, og ja, den kommer man simpelthen til at kunne se på Netflix, hvis nogen er interesseret. Og ja, alle de her sets er sindssygt fede i min mening. De er virkelig anderledes i forhold til de andre Ninjago sets, vi har set igennem tiderne, så ja, jeg glæder mig virkelig til at snakke om de her sets og kigge ja på de her sets. Så det er første sæt, vi simpelthen starter med at tjekke ud, guys, er simpelthen sæt nummer 71777, Kai's Dragon Power Flip. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 72 klodser med, og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 90 kroner inde på Legos hjemmeside. Så det her sæt er simpelthen en af de her gimmick sets, eller en af de her spinner sets. Vi ser simpelthen sådan her nogle sets hver år i Lego Ninjago, og ja, normalt synes jeg ikke, de er sindssygt fede, men i forhold til det her, det er et spinner sæt, synes jeg faktisk, at det er et virkelig fedt sæt. Så jeg synes virkelig for det første, at Kai minifiguren i det her sæt ser virkelig, virkelig fed ud. Han har nogle virkelig cool prints på hans bryst. Hans arme er også gennemsigtige i den her orange farve, som også ser sygt fedt ud. Og jeg har han også den her virkelig, virkelig fede hætte. Vi skal selvfølgelig også lige snakke om buildet og ikke kun minifiguren. Så ja, Kai han står simpelthen på sådan her en spinner af en art. Og som jeg forstår det, så kommer den her spinner til at spinne rundt via de her runde kugler, som I simpelthen kan se. Så de her kugler kommer simpelthen til at være vildt glatte, og så kan man bare lige twiste den, eller dreje den rundt med ens fingre eller hænder, den her spinner, og så kommer man bare til at dreje rundt, så overhovedet synes jeg, det ser rimelig fedt ud, og det er rimelig fedt, at man ikke skal sådan slå ned til noget, eller hive en eller anden ting, for at få den til at kunne dreje rundt. Det er fedt, at man bare kan gøre det med hænderne, og ja, ellers har vi bare lidt ild, en lille robot, og så har vi simpelthen også den her, en rund kugle af en art, som bliver sådan her en ting, man kommer til at kunne samle på i den her Lego Ninjago bølge af sæt. Jeg ved ikke helt, hvad det skal forestille. Jeg tror, det er sådan en Dragon Core en art. Men ja, overhovedet synes jeg, det her sæt er rimelig fedt i forhold til, igen, det er et spinnersæt. Så har vi simpelthen også et spinnersæt med Kai's søster Nia. Det her, det er simpelthen sæt nummer 71778, Nia's Dragon Power Drift. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 57 klodser med, og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 90 kroner, ligesom det der sæt med Kai. Så overall kan jeg virkelig, virkelig godt lide det her sæt, ligesom jeg virkelig godt kan lide det her Kai-sæt. Jeg synes for det første, at den her spinner er virkelig, virkelig cool. Den ser virkelig, virkelig fed ud. Og ja, så kan jeg virkelig godt lide det her koncept med, at man bare kan dreje spinneren rundt med hånden, og man ikke behøver at bruge en eller anden hive-ting, eller en eller anden ting, man skal slå til. Så ja, jeg kan virkelig godt lide de her glatte kugler, der gør, så man bare kan dreje den rundt. Ellers har vi selvfølgelig også vores nye minifigur, som er sindssygt, sindssygt fed. Der er et virkelig cool print på brystet på den her figur, så kan jeg virkelig godt lide hætten, og de har gennemsigtige arme, og jeg har den her figur simpelthen også en træfork som accessory, som også er virkelig, virkelig fedt. Ellers har vi lidt vand, vi har en lille robot, og så har vi simpelthen også den her Dragon Core. Så det næste sæt, vi simpelthen har, er simpelthen endnu en af de her spinner-sæts, men det her, det er simpelthen det sidste spinner-sæt for den her video. Men i hvert fald er det her simpelthen sæt nummer 71779, Lloyd's Dragon Power Spin. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 56 klodser med, og ja, så igen kommer det her sæt til at koste 90 kroner inde på Legos hjemmeside. Så jeg tænker simpelthen, at jeg ikke snakker sygt meget om den her spinner, fordi ja, nu har jeg gået rimelig meget ind i detaljer med de andre. Men i hvert fald, som jeg allerede har sagt 1000 gange, kan jeg virkelig godt lide det her med, at man nemt bare kan spinne de her spinners. Og ja, den her spinner ser virkelig, virkelig cool ud, synes jeg. Jeg kan virkelig godt lide color schemet. Vi har selvfølgelig også igen en virkelig, virkelig cool minifigur. Vi har simpelthen Lloyd i det her sæt. Og ja, igen kan jeg virkelig godt lide de her gennemsigtige arme. Og ja, printet på brystet ser sygt fedt ud. Og ja, jeg kan også virkelig godt lide det her printing, der simpelthen er på Lloyd. Hætte, og ja, hans våben er også virkelig, virkelig cool. Han har sådan en Jitsu Blade af en art. Ellers har vi bare nogle pigge, en lille robot, og igen den her Dragon Core. Så nu er vi endelig nået til et rigtigt sæt, og simpelthen ikke sådan her et gimmick eller spinner sæt. Det her, det er simpelthen sæt om 71789, Kai and Raz Car and Bike Battle. Jeg ved ikke helt, om jeg udtager det der Raz helt rigtigt. I hvert fald kommer man simpelthen til at få 103 klodser med i det her sæt, og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 180 kroner inde på Legos hjemmeside, og det her sæt er simpelthen et 4 plus sæt. Så overall synes jeg, det her 4 plus sæt er rimelig fedt i forhold til, det er et 4 plus sæt.
normalt er jeg ikke den største fan af 4+-sets, og ja, det er også fordi, ja, jeg er ikke 4 år gammel, jeg er 14 år gammel, så ja, jeg forstår godt, hvorfor en 4-årig synes, det her set er fedt, men det gør man bare ikke rigtigt, når man er 14 år. Men ja, som jeg lige sagde, for en gang skyld, synes jeg faktisk, at det er rimelig fedt, ja, i forhold til, at det er et 4+-set. Vi har for det første den her bil til Kai, som ser rimelig cool ud. Jeg kan især godt lide det her dragehoved, det ser virkelig fedt ud. Og ja, så har vi faktisk også en rimelig cool motorcykel til Raz. Jeg kan rimelig godt lide, at den har 3 hjul, det ser virkelig fedt ud. Og ja, ellers har vi et lille sidebævel, som bare er et tempel. Det er sådan lidt ligegyldigt, synes jeg. Og ja, så har vi selvfølgelig også vores 2 minifigurer. Og ja, de her minifigurer er faktisk virkelig, virkelig fede i forhold til, at de kommer i sådan her et rimelig billigt 4+-sæt. Vi har simpelthen for det første Ross, som er en virkelig, virkelig cool minifigur. Han har nogle virkelig detaljerede prints. Og ja, så er den her figur også armprinting. Det her virkelig cool rustning piece. Og så som det sidste har den her minifigur også det her virkelig fede moldet hoved. Og ja, jeg tror, han skal forestille en ulv af en art. I hvert fald ser det her moldet hoved virkelig cool ud. Så har vi selvfølgelig også Kai, som er en virkelig cool minifigur. Han har det her helt nye headpiece, som ser virkelig, virkelig cool ud. Det er det samme headpiece, der også var i de her spinners, men det er i hvert fald et helt nyt headpiece, som jeg virkelig godt kan lide. Og ja, hans prints er også rimelig fede. Så går vi simpelthen straks videre til det næste sæt, som simpelthen er sæt nummer 71709, Imperium Dragon Hunt Hound. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 198 klodser med, og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 180 kroner inde på Legos hjemmeside. Så det her sæt synes jeg faktisk er virkelig, virkelig fedt, så jeg synes det er virkelig cool, at man får sådan her en rimelig stor ulv med til kun 180 kroner. Det er faktisk en virkelig, virkelig god value, synes jeg. Men i hvert fald ser den her ulv virkelig, virkelig cool ud. Jeg kan virkelig godt lide alt det her guldrustning, der simpelthen er rundt på den. Det ser virkelig fedt ud. Jeg synes også ansigtet eller hovedet ser virkelig fedt ud. Det ligner virkelig godt en ulv. Det eneste, jeg ikke synes, der er så fedt ved den her ulv, det er, at den er så smal, som den simpelthen er. Altså, den er ikke særlig tyk, og jeg ønsker, den var en lille smule mere tyk, men altså, så igen koster det at sætte også kun 180 kroner, så det giver også mening, at den ikke sådan er kæmpestor. Men overall kan jeg virkelig godt lide den. Så har vi selvfølgelig også vores minifigurer. Dem må vi selvfølgelig ikke glemme. Vi har simpelthen Lloyd og Jay i det her sæt som vores ninja-karakterer. Og ja, de er i de her helt nye ninja-outfits, ligesom vi så til Kai. Jeg kan virkelig godt lide prinsene, både på Jay og på Lloyd, og de her hætter er virkelig fede. Og ja, man får faktisk 2 ansigter med til dem. Både sådan her et maske eller sådan her et visor-ansigt, og så bare deres helt standarde. Og så har vi selvfølgelig også vores onde minifigur i det her sæt, som simpelthen er en Imperial Claw General. Og ja, jeg synes virkelig, de her onde henchmen minifigur i den her bølge af sæt er virkelig, virkelig fede. Jeg kan virkelig godt lide alle prinsene, det her rustning piece, og så kan jeg også virkelig godt lide den her hjelm. Og ja, ansigtet ser faktisk også virkelig fedt ud. Så det næste sæt, vi simpelthen tjekker ud, guys, er simpelthen sæt nummer 71791, Saints Dragon Powers Bendicho Race Car. Det der er godt nok et sindssygt langt navn, men i hvert fald kommer man simpelthen til at få 307 klodser med i det her sæt, og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 300 kroner inde på Legos hjemmeside. Så overall er jeg virkelig ikke en fan af det her sæt, og ja, det er nok det sæt, jeg allermindst kan lide af alle de her nye Ninjago-sæt. Måske er det lidt bedre end en af de der 4+-sæt, men det er stadig virkelig ikke en af mine favoritter, fordi ja, jeg er virkelig ikke en stor fan af den her Sane-bil. Jeg synes virkelig ikke, den ser fed ud. Jeg kan ikke særlig godt lide fronten. Det eneste, jeg godt kan lide ved fronten, er de her isting, der sådan kommer ud. Og ja, jeg kan heller ikke særlig godt lide den her spoiler, der omme bagpå. Ja, jeg kan bare generelt ikke særlig godt lide formen på den her bil. Men til gengæld har den her bil en virkelig cool playfeature. Det som playfeaturen simpelthen er at man simpelthen kan tage hjulene op, og så sidder der simpelthen nogle af de her glatte, runde pieces, ligesom på de her spinnersets, og så kan man simpelthen snurre den her bil rundt, ligesom den laver Spinditio, og ligesom de her spinnersets. Så ja, man kan bare glide den rundt og spinne den rundt og alt det her. Det er nok en af de fedeste Lego Ninjago Play features nogensinde i min mening. Men desværre er jeg bare ikke en særlig stor fan af, hvordan den her bil ser ud. Så ja, jeg kommer virkelig ikke til at købe det her sæt, selvom jeg elsker den her play feature. Ellers har vi simpelthen bare 2 hoverboards til nogle af skurkene, som ser virkelig, virkelig cool ud. Jeg kan virkelig godt lide sådan her nogle hoverboards. Og så har vi simpelthen også sådan her en lille robot. Og ja, alle de her ting kan man simpelthen vælte med den her Sane-bil, når man simpelthen drejer den rundt, så det er virkelig fedt. Vi skal selvfølgelig også kigge på vores minifigurer. Vi har simpelthen Sane og Cole som vores ninja-figurer. Igen har de her virkelig, virkelig fede hætter, og jeg synes også, deres prints ser virkelig, virkelig cool ud. Så har vi selvfølgelig også 2 onde figurer. Den ene af dem er simpelthen
en Imperial Claw Hunter, altså den med alt guldet. Og ja, den her figur ser sygt fed ud, især med den her hjelm og med det her rustning. Og så simpelthen som den sidste minifigur har vi simpelthen en Imperial Guard Commander, som også er en virkelig fed minifigur, især med den her runde hjelm. Så nu går vi simpelthen videre til det næste sæt, som simpelthen er sæt nummer 71792, Sorrow's Transforming Mech Bike Racer. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 384 klodser med, så kommer man simpelthen til at få 3 minifigurer med og en baby drage. Og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 420 kroner inde på Legos hjemmeside. Så det her sæt er helt klart mit favoritsæt ud for hele den her bølge. Jeg synes, det er et sindssygt fedt sæt. Så for det første kan jeg virkelig godt lide det her koncept med, at man kan gøre den her robot om til en motorcykel. Det er virkelig, virkelig cool, og det har vi næsten aldrig set før i Lego. Jeg ved ikke engang, om vi nogensinde har set det. Det har vi nok. Men jeg synes bare, det er et virkelig fedt koncept. Så ja, man kan simpelthen bare folde benene sammen, og ja, det ser rimelig nemt ud. Jeg har set et review af det her sæt, fordi ja, der er et par YouTubere, der allerede har fået nogle af de her sæt på forhånd, og ja, det ser virkelig lidt nemt ud. Man skal simpelthen bare folde benene sammen, og så får man simpelthen den her sindssygt fede motorcykel, som I simpelthen kan se her. Og ja, så colorskimmet på den her mech også virkelig lidt cool, og så er det også virkelig fedt, at den her mech passer til en af de helt nye karakterer. Så har vi simpelthen også en lille sidebevel, som bare sådan en speeder. Den er også rimelig cool. Vi skal selvfølgelig også tjekke vores minifigur ud, og ja, man får nogle virkelig, virkelig fede minifigurer faktisk i det her sæt. Så vi har simpelthen 4 af de helt nye karakterer til den her sæson. Så for det første har vi Baby Dragon Wio, en virkelig, virkelig cute drage, og jeg kan virkelig godt lide det her mold, og colorskimmet ser virkelig fedt ud. Så har vi simpelthen også Aaron, en af de helt nye ninja-karakterer. Han har også en virkelig, virkelig cool dragt på. Og ja, colorskimmet ser også virkelig, virkelig cool ud på Aaron, og så kan jeg også virkelig godt lide, at han simpelthen har de her guldhorn på sin maske. Det ser også virkelig fedt ud. Så har vi simpelthen også Raptor, som er en af skurkene. Han er også en virkelig cool minifigur. Jeg kan virkelig godt lide hans print. Jeg kan også virkelig godt lide hans rustning piece. Og ja, hans ansigt og hans hår ser også virkelig fedt ud. Så har vi endnu en af de nye ninja-karakterer, som simpelthen er Sora. Hun ser også virkelig cool ud. Hun har nogle virkelig detaljerede prints. Hun har endda armprinting på den ene arm, som ser virkelig fedt ud. Og så har hun også den her virkelig, virkelig cool hætte med katteører. Og jeg kan også virkelig godt lide colorskimmet på hende og det pinke hår. Så ja, det er nogle sygt fede minifigurer i det her sæt. Og det er virkelig fedt, at man får alle de her nye figurer i det her sæt. Så ja, hvis man gerne vil have en masse af de nye figurer i den her bølge af sæt, så burde man virkelig købe det her sæt. Og det næste sæt, vi simpelthen tjekker ud, guys, er simpelthen sæt nummer 71793, Heatwave Transforming Lava Dragon. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 479 klodser med, så kommer man simpelthen til at få 5 minifigurer med, og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 480 kroner inde på Legos hjemmeside. Så overall er jeg ikke sådan sindssygt fan af det her sæt, men jeg synes stadig, det er rimelig fedt. Så for det første har vi simpelthen den her Heatwave Transforming Lava Dragon. Og ja, jeg kan virkelig godt lide colorskimmet på den her drage. Jeg kan virkelig godt lide den her mørkerøde farve, blandet med lidt orange, og blandet faktisk også med lidt lilla. Jeg er ikke så fan af det her lilla, men jeg synes, at den her mørkerøde farve ser virkelig, virkelig cool ud. Den er virkelig, virkelig cool, og vi har ikke rigtig set den til drager så meget, Ninjago. Jeg tror faktisk, at jeg aldrig vi måske har set den til nogen drager, så det er virkelig fedt at få i det her sæt, men jeg er ikke den største fan ellers af den her drage. Jeg synes formen på den er okay, men jeg kan virkelig ikke lide de her små vinger. Jeg kan meget bedre lide, når drager har store vinger, og jeg synes bare, ja, de her vinger er virkelig fæsende. Og ja, så er jeg heller ikke den største fan af det her hoved. Jeg synes, det ser lidt for meget cartoony ud, og ja, jeg kan også virkelig godt lide, når de her hoveder er sådan brick builds og sådan bygget ud af klodser, og ikke bare 2 moles, og ja, det er det her hoved ikke, desværre. Så ja, jeg er ikke den største fan af den her drage. Men til gengæld har den her drage en virkelig, virkelig cool play feature, hvor man simpelthen kan tage hovedet og halsen og sætte det ned i bunden af brystet, og så kan man simpelthen sætte den her dragon core op sådan der, hvor hovedet er. Og ja, det glemte jeg lige at nævne, men der sidder faktisk sådan her en dragon core på den her drage, og det gør der vist også på nogle af de andre drager. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer, men det kommer sikkert til at passe til showet. Men i hvert fald er det virkelig cool, at man kan tage hovedet ned ved halsen, så det sådan ligner, at den bukker hovedet ned, eller har hovedet i en anden position. Og ja, det er også derfor, at den her drage hedder Transforming Dragon. Og jeg synes faktisk, at ja, at det er virkelig, virkelig cool. Vi har faktisk også et lille sidebevel, som simpelthen er sådan her en speeder til Raz. Overall synes jeg, at den ser virkelig, virkelig fed ud. Man kan simpelthen tage fat i en af de her Dragon Ores i spidsen af speederen. Og ja, så synes jeg også, formen ser virkelig, virkelig cool ud på den her speeder.
Vi skal selvfølgelig også lige tage et kig på minifigurerne. Vi har simpelthen Kai og Lloyd i det her sæt, og ja, som jeg har sagt flere gange om de her figurer, kan jeg virkelig godt lide hætterne på alle de her ninja-figurer. Og ja, prinsene ser også virkelig cool ud. Så har vi simpelthen også en minifigur, der er eksklusiv til det her sæt, som simpelthen hedder Wildfire. Hun har et virkelig, virkelig fedt hairpiece i min mening. Jeg synes, det ser virkelig, virkelig cool ud med den her måne krone ting af en art. Så har vi simpelthen også Lord Ras, som vores onde karakter i det her sæt. Også en virkelig, virkelig cool minifigur, som jeg har sagt før. Jeg vil virkelig godt lide prinsene, især armprinting. Og ja, så ser det her hoved også bare virkelig fedt ud. Og så har vi simpelthen som den sidste minifigur en Imperial Claw Hunter. Virkelig cool minifigur. Jeg kan virkelig godt lide prinsene. Den her hjelm ser virkelig cool ud. Og så kan jeg virkelig godt lide alt det her guld, der simpelthen er på den her minifigur. Nu går vi simpelthen straks videre til det næste sæt, som simpelthen er sæt nummer 71794, Lloyd and Aaron's Ninja Team Max. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 764 klodser med, og så kommer man simpelthen til at få 5 minifigurer med, og så går det her sæt simpelthen til at koste 790 kroner inde på Legos hjemmeside. Så det her sæt er nok det sæt, jeg allermindst kan lide i hele den her bølge af sæts. Og ja, de fleste ved nok godt allerede hvorfor. Så jeg er ikke en særlig stor fan af kæmpe mechs. Og ja, det her sæt har faktisk en lille mech, men til gengæld er der også en kæmpe mech. Og ja, igen, jeg er bare overhovedet ikke fan af de her kæmpe mechs. Nogle kæmpe mechs er faktisk fede nok, jeg er begyndt at kunne lide dem lidt mere. Men altså, jeg kan virkelig ikke lide den her store mech, der er med i det her sæt. Og det er ikke på grund af, at det er en mech. Jeg kan bare ikke særlig godt lide designet. Så jeg synes virkelig, designet ser mærkeligt ud. Jeg synes, det er mærkeligt, at der er de her mærkelige stofpieces, eller ja, jeg ved ikke helt, hvad man skal kalde det. Ja, bare de her stofting, der er sådan oppe ved brystet, de ser virkelig mærkeligt ud. Og jeg kan heller ikke særlig godt lide hovedet på den her mech. Det er på en måde sådan en hat med sådan et øje af en art ligner der. Det synes jeg bare ikke ser særlig fedt ud. Colorskemet er okay, den her mørkegrønne farve. Og ja, så kan jeg heller ikke særlig godt lide fødderne. Det skal forestille, at den simpelthen har sådan her nogle sandaler på. Og ja, det ser bare ikke særlig fedt ud. Det ser vildt mærkeligt ud. Men til gengæld kan jeg godt lide den her lille mech, man får med til Aaron. Den synes jeg ser virkelig fed ud. Jeg virkelig godt lide colorskemet. Og ja, den har også det her virkelig, virkelig cool dragehoved. Og ja, så synes jeg også bare, det er fedt. Det ikke er sådan en kæmpe mech. Og ja, man kan faktisk også noget, der er rimelig cool, synes jeg faktisk er ved det at sætte. Og det er, at man simpelthen kan tage de to mechs og sætte dem sammen. Eller man kan tage Aarons mech og sætte den sammen med den store mechsen op ved brystet. Og ja, det ser faktisk rimelig cool ud. Og ja, det er også et rimelig fedt koncept. Men ja, jeg kan bare virkelig ikke lide den her kæmpe Lloyd mech. Den ser ikke særlig cool ud, og ja, så er jeg igen heller ikke den største fan af kæmpe mechs. I skal selvfølgelig også tjekke vores minifigur ud, man simpelthen får med i det her sæt. Så for det første har vi simpelthen Lloyd. Jeg kan virkelig godt lide den her Lloyd minifigur, som jeg også har sagt før. Jeg kan især virkelig godt lide det her headpiece, og ja, prinsen er også virkelig, virkelig fed. Og ja, generelt kan jeg bare virkelig godt lide alle de her nye suits, ninjaerne simpelthen har fået. Så har vi simpelthen også Aaron i det her sæt, og ja, jeg synes også Aaron ser virkelig, virkelig cool ud. Jeg kan virkelig godt lide den her hætte, han har med de her guld pigge, og ja, så kan jeg også virkelig godt lide hans color scheme. Så har vi simpelthen også Raptor i det her sæt, som igen er en virkelig, virkelig fed minifigur. Jeg kan virkelig godt lide prinsene, og det er rustningpiserens ansigt. Så har vi også en Imperial Guard Commander. Jeg kan virkelig godt lide den her runde hjelm. Den ser virkelig, virkelig cool ud. Og så har vi simpelthen som den sidste minifigur, Imperial Claw General, som også er en virkelig fed minifigur, især med den her hjelm. Nu går vi simpelthen straks videre til det næste sæt, som simpelthen er et tempelsæt. Det her, det er simpelthen sæt om 7795 Temple of the Dragon Energy Cores. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 1029 klodser med, og så kommer man simpelthen til at få 6 minifigurer med, og det her sæt kommer simpelthen til at koste 850 kroner inde på Legos hjemmeside. Så det her sæt, synes jeg, er sindssygt fedt. Så jeg kan virkelig, virkelig godt lide Ninjago-templer. Og ja, det her tempel er ikke en undtagelse. Så for det første kan jeg virkelig godt lide, at det her tempel er højt, i stedet for at være bredt. Tit ser vi mange brede templer i Lego Ninjago. Men det finder sig sådan et højt tempeltårn, hvis man kan sige det på den måde. Så det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Så kan jeg også virkelig godt lide colorskemet. Jeg elsker den her mørkeblå farve, alle de røde farver. Og ja, jeg kan også virkelig godt lide, at der også sådan er lidt sten eller sådan nogle grå farver nede på. Er det sådan, ligner det bygget ud af noget sten. Det ser virkelig, virkelig fedt ud. Så har vi simpelthen også det her træ, der sådan gror lidt ind i templet. Det her træ kan jeg også virkelig godt lide. Jeg kan godt lide alle bladene. Og ja, der er også en virkelig, virkelig fed play feature, hvor man kan vælte noget af sådan her en bro, der simpelthen går fra templet hen til træet ned. Så det er virkelig, virkelig cool. Indvendigt sker der ikke sådan sindssygt meget, og ja, der er heller ikke sindssygt meget plads til minifigurer. Men jeg synes stadig, det ser virkelig, virkelig fedt ud indvendigt. Vi har simpelthen en klokke helt op i toppen, som man simpelthen kan svinge
ting frem og tilbage, så det er overall rimelig cool. Og ja, det ligner også, at man kan være inde i træet. Så minifigurerne i det her sæt er faktisk også virkelig, virkelig fede. Vi har for det første Kai, Cole og Nia. De har alle sammen de her helt nye ninja suits. Og ja, som jeg har sagt mange gange i den her video, kan jeg virkelig godt lide de her hætter. Og ja, prinsene og farverne på de her tre minifigurer ser også virkelig, virkelig fede ud. Jeg kan især godt lide det her grå, der simpelthen er på Nias outfit. Så har vi simpelthen også en minifigur i det her sæt, som simpelthen hedder The Spirit of the Temple. Jeg ved ikke helt, hvad den her figur 100% skal forestille. Jeg tænker, det skal forestille en eller anden ånd, men altså, sæsonen er ikke kommet ud endnu, så jeg ved det virkelig ikke. Men det er overall en virkelig, virkelig cool minifigur. Jeg kan især godt lide det her skirt piece, den her figur simpelthen bruger. Altså det her piece, der ikke er ben, men er den her kjole af en art. Så har vi simpelthen også Raz, eller Lord Raz i det her sæt. Igen kan jeg virkelig godt lide, at han har armprinting. Og ja, så synes jeg også, det her hoved ser virkelig, virkelig cool ud. Og så har vi simpelthen Emperor's Beatrix. Jeg ved ikke helt, om jeg siger hendes navn rigtigt, men i hvert fald ser hun også virkelig, virkelig cool ud. Hun har det her virkelig, virkelig cool hairpiece. Hun har også et virkelig fedt ansigt. Og ja, hendes prince ser også virkelig, virkelig fed ud. Nu er vi simpelthen nået til endnu et dragesæt. Og ja, det giver faktisk rimelig meget mening, at der er så mange drager med i den her bølge. Fordi ja, den her sæson hedder selvfølgelig Dragon Rising. Men i hvert fald er det her simpelthen sæt om 7-1-7-9-6. Elemental Dragon vs. The Emperor's Mech. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 1.008. 38 klodser med, og så kommer man simpelthen til at få 6 minifigurer med, og den her baby drag. Og ja, det her sæt kommer simpelthen til at koste 950 kroner inde på Legos hjemmeside. Så det her sæt synes jeg faktisk er virkelig, virkelig fedt. Så for det første har vi selvfølgelig den her Elemental Dragon, eller den her lyndrag. Og ja, jeg synes den her lyndrag ser sindssygt, sindssygt fed ud. Så for det første kan jeg virkelig, virkelig godt lide color schemet. Jeg kan virkelig godt lide den her lyseblå farve, og så den her mørk mørkeblå farve, og så også blandet ind med det her tan, og med den her gule farve. Vingerne ser også virkelig, virkelig cool ud på den her drage. Jeg kan virkelig godt lide, at det er sådan her nogle rimelig store vinger, i stedet for de her små vinger, vi så på den her kajedrage, eller den her lavadrage. Og ja, så synes jeg også, halen ser virkelig, virkelig fed ud. Det eneste, jeg måske ikke så godt kan lide ved den her drage, er, at det her hoved ikke er brickbuilt, og i stedet for at de her to molded pieces. Man kan simpelthen også gøre den her drage endnu større, eller endnu sejere faktisk, ved at tage sådan her en glide man simpelthen får med til Jay og sætte den oven på dragen, så dragen simpelthen får flere af sådan her nogle pigge og nogle guns og sådan lidt. Og ja, den her glider kan man også tage af dragen og så bare bruge den sådan uden, ja, den sidder på dragen, så det er også rimelig fedt. Så har vi selvfølgelig også den her mech i det her sæt, og ja, den her mech ser faktisk også virkelig, virkelig fed ud. Jeg kan virkelig godt lide colorskimet, og ja, jeg kan også bare virkelig godt lide designet på den. Den har også det her virkelig, virkelig fede svær. Minifigurerne i det her sæt består simpelthen igen af den her babydrag Rio, som er virkelig, virkelig cute. Så har vi simpelthen også Zane og Jay. De her to minifigurer er også sindssygt, sindssygt fede. Jeg kan virkelig godt lide prinsene, og ja, igen kan jeg virkelig godt lide hætterne. Så har vi også Sora, som har den her virkelig fede hætte igen, med de her katteører, og ja, jeg kan virkelig godt lide det her armprinting, hun simpelthen har. Så har vi Lord Ross, som er en af vores onde figurer, eller Raz, ikke Ross. Og han har simpelthen igen det her virkelig, virkelig fede moldet hoved og armprinting. Og så har vi Emperor's Beatrix, som igen, som jeg lige sagde, har det her virkelig fede ansigt, virkelig fede hairpiece. Og så simpelthen som den sidste minifigur har vi simpelthen en Imperial Guard. Og jeg kan virkelig godt lide den her runde hjelm, som jeg også har sagt før, især i den her guldfarve. Så man kan selvfølgelig ikke have en Lego Ninjago bølge uden at have et Destiny's Bounty. Og her har vi simpelthen et Destiny's Bounty. Så det her, det er simpelthen sæt nummer 71797, Destiny's Bounty's Race Against Time. Det her sæt kommer man simpelthen til at få 1739 klodser med, og så kommer man simpelthen til at få 6 minifigurer med, plus den her baby drag. Og ja, det her sæt kommer simpelthen til at koste 1300 kroner inde på Legos hjemmeside. Så jeg kan faktisk virkelig, virkelig godt lide det her Destiny's Bounty set. Så jeg synes virkelig, at designet er virkelig, virkelig fedt på det her Destiny's Bounty build. Altså, det er en lille smule anderledes i forhold til andre Destiny's Bounties, vi har set igennem tiderne. For det første er det meget sådan smalt i midten, og ja, så er colorskimet også meget anderledes faktisk. Så det her hus, eller det her sted, hvor man simpelthen styrer Destiny's Bounty, er simpelthen i den her turkise og i den her gule farve. Og det har vi aldrig før set på et Destiny's
Legends Bounty Set, så det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Og ja, så synes jeg virkelig også, at sejlene ser virkelig, virkelig fede ud. Jeg kan virkelig godt lide, at jeg er i den her mørkerøde farve. Og ja, designmæssigt ser de også virkelig, virkelig fede ud. Og så får man simpelthen også en drage med i det her sæt. Og ja, den her drage er simpelthen i den her turkise og i den her grå farve, som ser virkelig, virkelig cool ud. Og ja, jeg kan bare virkelig godt lide designet på den her drage. Der er også en lille saddle ovenpå den med en kanon. Og så kan man simpelthen sætte den her drage i fronten af Destiny's Bounty, så det sådan ligner, at dragen er dragehovedet på Destiny's Bounty. Fordi der er faktisk ikke et dragehoved på Destiny's Bounty, ligesom vi har set på alle de her andre Destiny's Bounties igennem tiderne. Men så kan man sådan bruge den her drage som dragehoved. Så det synes jeg er sindssygt, sindssygt fedt. Og ja, man kan simpelthen også sætte babydragen, den her babydrag Rio, ud på spidsen, hvis man også vil bruge den som dragehoved. Så jeg synes, det er virkelig, virkelig fedt, at man sådan kan sætte en drage ind i Destiny's Bounty. Det kan jeg virkelig godt lide. Så er der også sådan et lille rum nede under Destiny's Bounty. Sådan et lille gamerrum af art. Det er også virkelig, virkelig fedt. Så jeg er en kæmpe fan af det her Destiny's Bounty set. Og jeg nåede jeg også lige glemt at sige. Jeg kan også virkelig godt lide de her motorer, der simpelthen er på Destiny's Bounty. De ser virkelig, virkelig cool ud. Og sådan rigtig fremtidsagtigt ud. Så skal vi selvfølgelig også lige hurtigt snakke om minifigurerne, man simpelthen får med i det her set. Og ja, jeg vil virkelig prøve at snakke om dem hurtigt. Fordi ja, jeg har virkelig mange gange snakket om de her minifigurer i den her video. Så for det første har vi simpelthen den her babydrag Rio. Så har vi simpelthen Sora, som jeg virkelig godt kan lide, især med de her katteører. Så har vi simpelthen Aaron, Lloyd og Kai. De ser også virkelig, virkelig cool ud. Jeg kan virkelig godt lide Aarons hætte med de her horn. Og jeg kan også bare virkelig godt lide hætterne på Lloyd og Kai og deres prince. Og så har vi simpelthen Rue. Det her, det er simpelthen bare Rue i hans core outfit. Og ja, man kan simpelthen kun få den her Rue minifigur i det her sæt, og så også et core sæt. Men det er overall en rimelig cool Rue figur. Og så har vi simpelthen som vores onde figur, Repton, som også ser virkelig, virkelig cool ud. Jeg kan virkelig godt lide hans prince og hans ansigt. Så det næste sæt, vi simpelthen skal tjekke ud, guys, er simpelthen også det sidste sæt, vi simpelthen skal tjekke ud for den her video. Så det her, det er simpelthen sæt nummer 71798, Nia and Aaron's Baby Dragon Battle. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 157 klodser med. Så er det her sæt simpelthen et 4 plus sæt, og så kommer man simpelthen til at få 3 minifigurer med, plus den her Baby Dragon Rio. Og så går det her sæt simpelthen til at koste 280 kroner inde på Legos hjemmeside. Så det her 4 plus sæt er jeg faktisk en virkelig stor fan af i forhold til det er et 4 plus sæt. Og ja, sådan har jeg haft det med alle de her 4 plus sæt i den her Lego Ninjago Dragon Rising bølge. Og ja, det er faktisk imponerende, fordi normalt er jeg ikke en særlig stor fan af 4 plus sæt. Igen, det er bare et 4 plus sæt, så derfor synes jeg heller ikke, at det er helt vidunderligt. Jeg synes stadig, det er okay, men det er ikke helt vidunderligt. Og det giver også mening, fordi ja, jeg er 14 år, ikke 4 år. Men hvis jeg var 4 år, ville jeg nok synes, det her sæt var virkelig, virkelig fedt. Men i hvert fald har vi for det første den her rimelig cool drage. Den har i hvert fald det her virkelig, virkelig cool molded hoved, og ja, så kan jeg virkelig godt lide den her gule farve, eller den her ja, gennemsigtige gule farve, der simpelthen er på den her drag. Den ser virkelig fed ud. Så har vi simpelthen også sådan her en lille flyve speeder ting til en af skurkene, og ja, den ser også rimelig cool ud. Jeg kan virkelig godt lide de her propeller, og ja, ellers har vi et lille tempel og sådan her en disc shooter. Det er vel også okay. Noget, der til gengæld faktisk er virkelig, virkelig fedt, er minifigur selection i det her sæt. Så for det første har vi simpelthen den her Baby Dragon Rio. Den er virkelig, virkelig cute og virkelig, virkelig cool, som jeg har sagt før. Og så har vi simpelthen også Nia. Igen kan jeg virkelig godt lide den her maske, hun har, ligesom med alle de andre ninja suits. Så kan jeg også virkelig, virkelig godt lide hendes color scheme med den her mørkegrå farve og med den her lyseblå farve. Simpelthen også Aaron i det her sæt, og så simpelthen også en Imperial Claw General. Aaron har igen den her virkelig fed hætte med de her pigge, og ja, han har også et virkelig fedt color scheme. Og ja, så kan jeg også virkelig godt lide den her Imperial Claw General. Jeg kan især godt lide den her hjelm. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber virkelig selvfølgelig, at I synes, den her video var sjov og fed at se. Jeg synes som altid, den her video var rigtig, rigtig sjov at lave. Undskyld, at den simpelthen blev så lang, som den simpelthen gjorde. Jeg gad bare virkelig godt at gå i detaljer med alle de her sets. Og ja, så var der også bare virkelig, virkelig mange sets. Jeg håber igen virkelig, at I synes, den her video var sjov at se, selvom den simpelthen var så lang. Jeg synes igen, at den var virkelig, virkelig sjov at lave. I må meget gerne overveje at smadre den like-knap, hvis I allerede har gjort det, så vil jeg blive sindssygt, sindssygt taknemmelig, fordi ja, jeg har brugt virkelig lang tid på den her video, og ja, så må jeg også meget gerne overveje at subscribe til min kanal, hvis I allerede er subscribet. Jeg laver en masse af sådan her noget Lego-content, og ja, der kommer også flere nyhedsvideoer snart på min kanal, hvis I er interesseret i det. Men i hvert fald håber jeg bare, at vi ses i næste video, guys. Bye bye!